Pæn goddag, mine damer og mine herrer, og alle jer, der endnu ikke har besluttet sig. Den her episode af T for Tinus handler om omskæring. Et emne, som ligger mig meget på sinde. Jeg er selv omskåret og kommer fra en familie, hvor min mor var kristen, og min far var muslim. Min far var albaner. Han skred, da jeg blev født, og så har jeg hele mit liv gået og troet, at den far, jeg havde, han var en anden albansk mand, som boede i nærheden af os her i Valby. Og det fandt jeg så ud af i linje 10, dengang det fandtes, at da jeg var barn, og så sagde min mor pludselig, ved du, ham du tror, at din far, han er ikke din rigtige far. Der er faktisk en anden mand, der bor over i Malmø, som også er fra Albanien, som er din rigtige far, og han har en kone og 6 børn. Identitetskrise igen. Så skulle jeg lige finde ud af, hvordan fanden det hang sammen. Så skulle vi tog flyvebåden, dengang de fandtes. Og skulle til Malmø og se ham. Og så passede jeg jo lige ind i rækken der af børn. Lige ind i midten, den lille gris. Så har han bollet min mor tykke i en eller anden whiskybrænder i et telt i Skopje. Gud døde med. Ja. Nå, anywho, så for at imponere min far, så sagde jeg ja tak, da han tilbød at få mig omskåret. Jeg kan huske, at jeg var ikke engang begyndt at lege med mig selv eller noget på det tidspunkt endnu, så jeg spurgte min mor, hvad det ville sige at blive omskåret. Så sagde hun bare, ja, det er noget, der er bedre, når du er sammen med damerne. Sig nu bare ja, din far betaler. Og min mor ville jeg også gerne have, synes jeg var dejligt, så hende sagde jeg selvfølgelig også bare, okay, hvis min mor bliver stolt af mig, hvis jeg gør det, så aner jeg jo ikke, hvad omfanget af min beslutning, så jeg siger ja tak. Og jeg tror ikke, jeg kan komme på noget i hele mit liv, jeg fortryder mere end det. Normalt er jeg ikke tilhænger af, at man fortryder ting, fordi man skal helst lære at leve med det og arbejde med det. Men det her, det er simpelthen ud over det sædvanlige af, hvad man kan gøre ved børn. Tanken ligger mig så fjern, at man uanset årsag, helt med fuldt overlæg, skærer i børn, der ikke fejler noget. Jeg synes, tanken er så vanvittigt syg, at man kan få sig selv til, og det er lige meget om de nyfødte. Jeg selv var 11 år gammel. Jeg kan huske hvert sting og hvert snit, der er lavet i min pik. Jeg kan huske, at jeg lå på en briks på et eller andet privathospital her i København. Og jeg lå på en briks, der de hængte et håndklæde op ved livet af mig, og så var der et skråspejl op i loftet, og så var der et fjernsyn med Toy Story, dengang den udkom, som var på en reol bagved. Der lå jeg og skulle se Toy Story, mens jeg blev omskåret. Og det var flere timer i smertehelvede. Og jeg græd og var ked af det, og min mor prøvede at trøste mig, men det gik jo ikke. Han var ved at skære halvdelen af min pik af. Altså, kan I ikke høre, hvor sygt det er? Nå, men bagefter så spurgte han mig så, om jeg ville have min forhud med i en tændstiksæske, hvilket jeg jo selvfølgelig sagde pænt nej tak til. Men min mor sagde ja, så den så hun med sig. Den fandt jeg faktisk midt i oprydningen efter hendes bo. Og jeg ved godt, det lyder klamt, men jeg kan ikke få mig selv til at smide den ud. Den ligger gemt væk i en eller anden skuffe. Og det er som om, det er en stor del af min maskulinitet, som ligger i den tændstiksæske. Jeg er fuldkommen ligeglad, hvad for en religion man tilhører, eller hvad for en overbevisning man har omkring livet. Er I ikke nok søde at lade være med at skære i jeres børn, der ikke fejler noget? Helt ærligt. Det er simpelthen. Altså, så læs dog lige lidt om emnet, før I går i gang. Okay. Der altså 20.000 nerveender bliver skåret væk. Cirka 40% af alt det hud, der sidder på pikken, bliver fjernet. Der findes en lille, man kan ikke kalde det en ringmuskel, det er en form for lukkemuskel, som sidder ude i spidsen af forhuden. Den er tabt for altid. Man får ligesom hård hud på pikhovedet på en eller anden mærkelig måde, altså man bliver mindre følsom. Og det kan jo være rigtig dejligt, at man kan
at jeg kan blive ved længe, men jeg vil gerne selv have truffet den beslutning. Hvis jeg skulle skære i noget så sensitivt og følsomt for en mand som hans egen pik, så ville jeg foretrække, at man fik lov at bestemme det selv. Men for at vende situationen til noget godt, som jeg jo at gøre, så har jeg for mange år siden selvfølgelig malket nettet tyndt for, hvad der er muligheder for at genskabe forhuden. Og først så havde jeg fået at vide, at det kan man ikke. Man kan ikke genskabe noget, der allerede er forsvundet, og hvis det er, så skal man tage noget hud et andet sted fra kroppen, og så skal man ligesom lave en ny forhud og sætte på. Og det er en meget voldsom operation, som i 99 ud af 100 tilfælde ender med, at kroppen ikke vil adaptere huden ordentligt, og der er meget kraftig farveforskel, og det bliver ikke den samme cykel til hud. Så det er faktisk en uheldig pølse, man så får, kan man vist godt kalde det. Så fandt jeg noget, der hed VLC-tokker. Og det er et redskab, som man sætter fast på sin pik, hvor man tager, altså nu er jeg heldig at være omskåret cirka halvvejs ned omkring min pik, så det vil sige, at det, der hedder frenum, den streng, der løber på bagsiden af pikken, som jo er beregnet til at skulle føre forhuden tilbage op over glans, den er intakt hos mig. Så nu har jeg tokket i flere år, men jeg har ikke været så god til det, til at huske det, fordi det gør pisse ondt. Så tager man ligesom det hud, som der sidder, hvis vi har dealermanden her, og så tager man ligesom det hud, der ligesom er, og så skubber man pikhovedet ned i, sådan som der ligesom kommer noget forhud. Altså det, der egentlig skulle have været forhuden, det sidder her. Og så den her VLC-tokker, den sætter man fast omkring det hud her, sådan så at der er et konstant stræk i det hud, som sidder omkring skaftet. Og man siger, at hvis man bruger den hver dag, hele dagen, så vil det tage cirka 2,5-3 år, alt efter hvor hurtigt din hud den vokser. I konstant smerte, i konstant spænd, fordi min mor valgte at træffe en beslutning på mine vegne, som har gjort, at konsekvensernes omfang har hun nok ikke set komme. Jeg kunne forstå det engang, at hvis man ikke havde rindende vand, og at det var smartere, både for jøder og muslimer, og hvad har vi? Amerikanere gør det jo også voldsomt meget. De har jo næsten ikke vant til at se en pik med forhud. Men de gør det alle sammen, som oftest af religiøse årsager. Og i gamle dage, der var der som sagt ikke rindende vand. Der kunne man ikke bare lige gå i bad, og der var det mere at tage det halvårlige bad, eller et bad en gang om måneden, eller en gang om måneden, eller hvornår der nu var mulighed for det. Så der var det noget med at holde bakterier væk fra ens kønsdel. Så der var det måske meget smart, at hvis man bor ude i et telt i ørken, at man så virkelig, virkelig ikke har forhud, fordi så sætter der så ikke noget snask derinde under, som sidder og laver ballade. Jeg kan simpelthen bare, nu må det stoppe det her. Nu må det simpelthen holde op. Man kan ikke tillade sig, i min optik, og skære halvdelen af et barns diller af, uden det fejler noget. Hvis du har forhudsforsnævring, så er det en anden snak. Men så er der altså rigtig mange løsninger, som man kan vælge at benytte sig af, før man skærer halvdelen af pikken af. Og det er, at man kan enten, ligesom jeg stretcher min hud tilbage nu, og det er svært for mig at gøre det, men altså, det handler om at få problemer ud af mit liv. Du kan enten stretche huden så meget, at den udvider sig. Altså kroppen danner flere hudceller. Det er ligesom, hvis du har fået et stort brændsår. Så trækker de hud på dig, indtil der er hud nok, til de kan fjerne det, og så flytte det rundt på din krop. Det er noget, man bruger på hospitalerne rundt omkring. Den måde kan du stretche pikken på, hvis det er, at du har forhudsforsnævring. Du kan også lave et lille V-cut ned i forhuden, så at den kan give sig mere. Du kan også semi-circumcise, sådan så at du stadig har noget forhud at spille pik med. Altså, jeg kan aldrig tage en spiller uden olie. Det er jo skide irriterende. Det er jo knastørt, det hele. Jeg glæder mig virkelig meget til den dag, at jeg har genskabt hele lortet. Så nogle gange så drømmer jeg om det om natten. At jeg har min forhud, og der ikke er nogen, der har taget den fra mig. Og det er... Jeg vågner altid op og græder. Det er virkelig et porøst og skrøbeligt emne for mig, fordi en stor del af en mands selvbillede og maskulinitet sidder i hans pik. Og jeg ser det som et kæmpe overgreb, det der er sket. Og det er ikke helt nemt at gå og bøvle med, for jeg kigger på den hver dag, og jeg er en af de mænd, der er rigtig, rigtig glad for min pik til gengæld. Jeg synes, den er flot, og den gør, hvad den skal, og elsker at rode mig ud af mulige sjove-eksperimenter og lege med den og alt muligt. Men ikke på den her facon. Det må man simpelthen ikke.
Så hvis I har drengebørn derude, og I overvejer at omskære dem, er I så ikke søde at fjerne deres mandler i stedet for? Fordi hvis I absolut skal skære i dem, kan I så ikke gøre noget, som ikke giver dem ar for livet. Det er altså, der er mange, der findes nogle procentdel på det her, dem vil jeg ikke så gøre mig klog på nu, for jeg kan faktisk ikke huske dem, men der findes procentdel på, hvor mange mænd, der er omskåret, der rent faktisk bliver impotent i en meget tidlig alder, fordi nerveenderne dør. De er konstant exposed, så det vil sige, at de bliver tyndslidte, altså de begynder bare at dø. Det svarer til at trække klitten frem, og så bare køre den mod trussekanten hele tiden. Altså, det er jo det, vi går og bøvler med hver dag. Kan ikke gå i løse shorts. Bullen i ens bukser krymper jo også, når man fjerner så meget hud. Altså, der er jo en grund til det. For fanden, lad nu være. Det var mit muntre indslag for i dag. Hvis I har nogle spørgsmål, så er I meget velkommen til at skrive ned under. Jeg vil meget gerne tage dem op til overvejelse, hvis der er nogle gode nogen iblandt. Nu bliver vi nødt til at ændre nogle ting i verden, og vi starter med at snakke stille og roligt om dem. Så skal der nok ske noget. I må passe godt på jer selv og på hinanden.